Ja, så er jeg ikke så langt igen. Der er 20 km til jeg er fremme, og heldigvis, som I kan se, så er vejret jo perfekt fotovejr her omkring Archers. Jeg ved ikke, om det er herinde til højre, eller hvad det er. Men vejret er i hvert fald fint, så det er jo perfekt. Jeg glæder mig til at få billeder af en fantastisk solnedgang et eller andet sted. Men snakkes jo nok ned. Hyg, hyg.